Er lige kommet til Nordruphallen. Og skolen, som I kan se. Det er skolen, vi står ved her, og han er lige deromme. Så, hvor vi så skal interviewe nogle folk om racisme. Så, ja. Det vil vi så gøre nu. Tak. Hej, vi står lige ved siden af Nordruphallen, og vi skal til at interviewe nogen. Og Hey, dig. Må vi gerne interviewe dig? Ja. Okay. Bare stå der på. Okay, første spørgsmål er... Hvad er din mening om racisme? Jeg kan ikke lide det. Det er alt for ondt mod det sort. Og også hvide for den sags skyld. Ja, det er en god mening. Hvad er sådan grænsen for dig for at være racist og ikke at være racist? Når jeg føler, at jeg kalder nogen en chokoladekage, føler jeg mig lidt racist. Ja. Synes du, at racisme skal afskaffes? Ja, for Eller synes du, det er okay? Det kan jo godt være sjovt nogle gange, men det skal sgu væk. Jeg kan ikke tage det. Okay. Har du et bud på, hvordan man kan stoppe racisme? Obama kalder alle hvide for psykopater. Og så er det hvidisme. Det lyder meget federe. Ja, mange tak. Ja, det var så lidt. Mange tak. Farvel. Farvel. Jamen, det var så det, vi fik ud af det. Det er så, hvad han synes om det. Ja, og Det var helt i orden. Ja. Ah. Vi skal over og lige at finde en og interview og stille samme spørgsmål og se, om der er nogen sådan uligheder op. Okay. Hallo. Må vi lige stille her nogle spørgsmål? Din mening om racisme. Hvad er din mening? Jeg har ikke noget mod nære, jeg synes det er sjovt. Jeg forstår ikke, hvorfor man er racist. Hvad synes du om racister? Jeg synes, de er dumme. Jeg ser ikke nogen grund til det. Det er ligesom Hitler. Ja. Hvad er grænsen for racisme? Det synes jeg faktisk lidt næsten nærerne selv bedømmer. Der er nogen, der bedre kan tage at blive kaldt en nære, end der er nogen. For eksempel, der er en fra min klasse. Han vil gerne kalde sig nære, hvis det er nogen, han kender. Men hvis det er nogen, han ikke kender, vil han ikke kalde sig nære. Ja. Så det er sådan, at de bestemmer det næsten selv. Et bud på, hvordan man kan stoppe racisme. Lav sådan en, ligesom når I skal med fly, og så den, der søger efter metal, så lav det med dem, der er racister, og alle dem der, det beskyder. Så hvis de ser racister mod dem, der er racister. Ja, det hjælper så ikke helt. Nej, ja, det gør vi. Okay, det var alt fra ham her. Hvad er din mening om racisme? Det synes jeg er noget pjat. Det er noget rigtig, rigtig gammelt pjat. Ja. Jeg synes ikke, man skal være racist overhovedet. Alle mennesker er lige for mig. Ja, det er vi helt enige. Hvad synes du om racister? Det er sådan lidt det samme spørgsmål. Ja, det kan man godt sige. De mennesker, som er racister, dem synes jeg faktisk, at det vil være uartigt af mig at sige, at de var dumme. Men jeg har det samtidig sådan, at de har ikke sat sig ind i det. Og hvad det vil sige, racist. De ved ikke, hvad ordet betyder, så de bruger det lidt i flæng. Og det er fordi, de selv har det dårligt. Synes du, at racisme skal afskaffes, eller at det er okay? Det skal sgu da afskaffes. Der er da ikke nogen tvivl om det. Og de mennesker, der går og bruger ordet, de skulle sættes fast og sidde på vand og brød i 8 dage, så tænk sig om og skrive racisme 10.000 gange. Har du et bud på, hvordan man kan stoppe racisme? Desværre nej. Hvis jeg havde det, så sad jeg ikke i den her stol. Så sad jeg det et eller andet sted, for så havde jeg en helt anden vej. Hvis jeg kunne afskaffe racisme, og hvis jeg kunne afskaffe krig, så kan du tro, det ville jeg gerne. Og så ville jeg gerne være sådan lidt Robin Hood, så jeg kunne tage fra de rige og give til de fattige. Ja. Okay, ved du så sådan rigtigt, hvad racisme er? Ja, det kan du dele, da jeg skal tro, jeg ved. Ja. Ved du hvorfor? Vil du vide det? Ja. Min farfar, han var sigøjner. Og dengang jeg var barn, blev jeg kaldt for sigøjner, fordi jeg havde helt sort hår. Og så sagde de alle sigøjner, de skæld.
Og så var jeg ked af det og græd og kom hjem. Og så sagde min farfar engang til mig, du skal ikke græde, du skal være stolt. Fordi sigøjner, de kan alt, hvad de vil i denne verden. Og så lad de dumme racister være for sig selv. Så jeg har mærket det på min egen krop. Din mening om racisme? Min mening om racisme er, at det burde ikke eksistere. Ja. Hvad synes du om racister? Jamen, at racister er nogle mennesker, der ikke forstår andre end sig selv. Hvad er grænsen for racisme? Hvad? Grænsen? Det er jo en grænse. Folk kan finde på hvad som helst, når de er racister. Synes du, at racisme skal skaffes af vejen, eller er det okay, at der er racist?